Her har jeg Morten-beslaget, hvor jeg har monteret en række med lamper. Den her faste krog, der sidder bagtil, den kan vi hænge hele systemet op med, så det bare hænger her. Og så kan jeg løfte op og låse med låsekrogen. Sådan. Hurtigt og nemt. Når vi skal afmontere, af med låsekrogen. Systemet hænger stadigvæk på den bagerste krog, og så kan vi bare løfte lampen af. Og her har vi en LED-lampe, Pixel Track, som vi hænger op på den gammeldags manér med en almindelig clamp. Således. Den skal vi også have ned igen. Her har vi så Morten-beslaget igen. Den her gang er der monteret en LED-lampe, en Pixel Track. Og læg mærke til den krogen her bagtil. Den hænger vi lampen op på. Sådan. Så kan vi slippe lampen. Og så er det bare at vippe lampe og beslag op på den her måde. Og låse. Så sidder lampen der. Nemt og hurtigt. Og når vi skal afmontere, så er det bare at udløse krogen. Den hænger stadigvæk på den bagerste krog. Og så er det bare at løfte lampen af. Ja. Endnu en fordel ved Morten-beslaget er, at sidste øjebliksjusteringer de er lette, fordi lamperne de hænger jo bare på krogen. Den sidste lampe herovre, den vil jeg godt have lidt til venstre. Og havde jeg nu brugt et almindeligt clamp-beslag, så skulle jeg først til at løsne skruer, og det tager jo tid. Det vil jeg ikke. I stedet for, så kan jeg tage Morten-beslaget, bare løfte af, flytte lampen, og så kan jeg bare sætte den fast. Sådan.